Tyskland mod Italien, det bliver et brag af en kamp, i hvert fald i mine øjne, de to bedst spillende hold ved EM, der nu skal stå over for hinanden, et italiensk hold, som taktisk udmanøvrerede et spansk hold her forleden, og et tysk hold, som vi så folde sig ud, og det har de gjort hele turneringen, sådan set, men især mod slovakkerne. Hvad bliver det for en fodboldkamp? Ah, en ufattelig lækker bisken, det her, ikke? Mellem to super, super skarpe hold, der er på toppen af EM-formen lige nu. Tyskland, der også rullede sig ud i store passager mod slovakkerne i 1/8-finalen. Så hvilken fantastisk fodboldkamp. Italien har været rigtig, rigtig skarpe mod de gode hold, altså mod Belgien og mod Spanien i 1/8-finalen. Og udmanøvreret jo taktisk fuldstændig spanierne. Det kan godt blive et kampbillede, der kommer til at minde en lille smule om det her Tyskland, der vil have bolden mest, formoder jeg. Og selvom Italien rockede lidt ved det billede mod Spanien undervejs, jeg tror, det ligger super skarpt til Contes koncept, det her. Så jeg går efter en dobbelt chance, kaster pænt med penge efter det. Kryds 2. Jeg kan bruge uafgjort, og jeg kan bruge italiensk sejr som udfald. Ja, jeg spiller nogenlunde det samme, for jeg har også fået lidt fidus til italienerne. Ikke mindst, når jeg ser, hvordan oddsætterne vurderer kampen. Som de er tyskerne som store favoritter. En ren italiensk sejr i 8. tid giver over 4. Det synes jeg er alt for højt i mine øjne. Jeg tør ikke spille den rene italienske sejr, for jeg tror, det bliver en tæt affære. Men jeg spiller den som sådan en draw no bet, så får jeg penge tilbage, hvis det bliver uafgjort, og vi skal i forlænge spilletid. For det kan altså meget vel blive mellem de her to hold, som jo har fantastiske forsvar. Tyskerne slet ikke lukket mål ind, og italienerne blot et enkelt i gruppespillet. Ja, nu har du stået og brugt min begrundelse for rent faktisk at holde mig til det kryds, du går udenfor med i din draw no bet. Jeg tror, det bliver en rigtig lang kamp. Tyskerne har stor respekt for Italien. De kan godt huske 4 år tilbage, hvor de går ind til semifinalen som storfavorit og alligevel ender med at tage 2-1. Det bliver et uafgjort resultat, det her, i ordinær spilletid, fordi begge forsvarer står simpelthen fremragende. Det er en forsvarskamp, når vi får Tyskland mod Italien, men det er jo også en gang imellem ganske, ganske underholdende. Jeg glæder mig til at sætte mig til rette i sofaen og se den her fantastiske fodboldkamp. Og så kan det godt være, at vi skal spille penge efter krydset, men jeg tror altså lidt mest på de blå trøjede italienere, når de møder Tyskland.